I Thy er det, som i resten af landet. For mange unge er uden for arbejdsmarkedet, uden for uddannelse, er på kanten af fællesskaberne. Vi har brug for hver en af dem, hvis vi skal have hænder nok i fremtiden. Derfor lancerer vi nu Ungeliv Thy. Det er et samarbejde mellem foreninger, virksomheder, kommunen og borgerne, hvor vi går sammen om at række hånden ud og invitere ind til fællesskabet. Mange af jer gør allerede i dag en stor forskel. Det kan vi godt være stolte af. I deler jeres kontakter, jeres idéer, jeres erfaring, og det gør os alle sammen stærkere. Ikke kun de unge, men hele lokalsamfundet. Den 6. oktober, der holder vi kick-off. Der lader vi os inspirere af hinanden, der samler vi kræfterne, der deler vi med hinanden historier og erfaring. Og når vi går derfra, så har vi skabt et fællesskab til gavn for de unge. Det handler ikke om at give mere væk. Det handler om at bruge det, vi har. Vi har ressourcerne i dag i vores virksomheder, vores foreninger, ude i samfundet, i kommunen. I sidste ende ligger det hele i vores vilje til at gøre en forskel. Lad os gøre det her sammen. Når vi løfter de unge, løfter vi hele Thy.